Hej så. Jeg vil lige vise en hurtig proces af et gammelt billede fra i sommer af. Det er en lille vildmus, det er en ræv, der sidder ude i marken. Jeg vil gerne lave en development, jeg vil gerne lave en hvad skal man sige, redigering af det. Allerførst så har han et stort hoved i en meget lille mark, og det er sådan set fint nok, man kan se. Men jeg vil egentlig gerne have ham på en eller anden måde placeret, så jeg kan synes, at han er et stort hoved i en lille mark, men lidt større. Sådan der. Lad os prøve at se, hvad det gør, når jeg crapper den ind til den størrelse der. Det er faktisk okay. Det er happy med. Se, forgrunden er lidt utydelig. Han er rimelig skarp, hvor han er. Det er så fint, det her. Det er, som jeg godt kan lide. Der er lidt gule blomster, og det er okay. Det her billede indeholder en masse forskellige farver. Det indeholder også en del blå, selvom man ikke kan se det. Jeg kan ikke lige demonstrere det på det her billede. Hvis der har været noget himmel på, så kan jeg gøre det. Jeg kan godt lide at tage farven ud af det blå her. Fordi på mit kamera, der er det ligesom, at det er fejlfarver på en eller anden måde. Canon gør noget andet. Mit det er Sony. Canon gør noget andet. Nikon gør noget andet. Men jeg kan godt lide på Sony i hvert fald at tage de blå ud af det. Jeg tjekker altid, om der er noget, der går tabt ved at gøre det, eller noget, der bliver forstærket ved at gøre det. Vi kan se den grønne. Der er man ikke rigtig i tvivl om, hvad vi skruer på her. Den lader jeg bare stå, hvor den var, fordi den er faktisk fin nok. Så har de her purple og magenta, de har det med også at fylde et eller andet i billedet. Og det er bare min redigering. I siger ikke, I skal gøre det sådan her. Ham her, han har en fin rød farve, og det gule, det understøtter det en lille smule, så jeg ønsker egentlig at fremhæve det gule, der er i græsset en lille smule, måske lidt for meget det der, men deromkring. Og den orange, der er i hans pels, kan man jo også poppe op, hvis man vil. Personligt synes jeg ikke, man skal gøre så meget for den del. Hvis man skulle gøre noget, så kan man gå ned og arbejde med hans øjne og gøre et eller andet for det. Men det vil jeg egentlig heller ikke i det her billede. Jeg er happy, som det er. Jeg er bare ikke happy med, hvad der er fokus på. Så jeg laver lige en radial gradient her. Rimelig stor rundt omkring ham med en ordentlig feather på, som egentlig gør, at det bliver blendet rigtig blødt ud. Jeg ønsker ikke at gøre noget direkte på ham, men jeg ønsker at gøre noget på resten af billedet, så jeg indmøder lige den mask. Jeg laver en ny mask, der er indmødet. Og jeg tager lidt af lyset ud af den anden del. Og nu overgør jeg det, for I kan se det. Ved jeg tage lidt lyset ud, så står han lidt mere frem. Og nu har jeg lige vist jer ved at gøre sådan, at der er ligesom en lyskejle på ham. Men ved at gøre den her vej rundt, så er det ikke så synligt, som hvis jeg lyste ham op, hvis det giver mening. At du får alt det andet sådan, tage lidt ned af det, der var naturligt, i stedet for. Jeg kan også godt finde på en gang imellem, og det vil jeg ikke gøre her, kan jeg se, at tage highlights ud af billedet lidt for det, der er foruden. Jeg leger lidt med skyggen også ofte, og her er det faktisk været gavnligere at tage lidt mørke med ind i skyggen her, så den laver lidt skyggeeffekter rundt omkring i græsset her. Min opgave, det er at sørge for, at det her det bliver altså ikke, det bliver ikke for voldsomt. Fordi hvis jeg ikke gør det, som jeg gør her, så kan jeg egentlig se, hvad er forskellen på de to billeder her. Det synes jeg ikke er for voldsomt egentlig. Jeg synes egentlig, det er okay. Vi kan se, at det græs er dæmpet del ned, og det er ham, der er i fokus lige pludselig. Det er jeg meget happy med det her, så jeg går lige ud af min mask tool her igen. Og jeg vil egentlig ikke gøre mere herinde lige nu. Det jeg kun gør, lad os prøve det, det er at sætte saturation op på den blå hernede. Og prøv at lægge mærke til, alle andre farver, de kører op i hastighed, var lige vil sige. De får lidt mere mætning. Det kan jeg godt lide. Så det gør jeg lige, og så går jeg tilbage til Basic, hvor jeg lige justerer en lille smule på Vibrant, og så tager jeg simpelthen farve ud af det igen. Det giver en speciel følelse af farven et eller andet sted. Læg noget i, tag noget ud. det er noget mærkeligt noget, men det virker for mig.
det er egentlig fint. Jeg vil slet ikke røre mere herinde. Lige nu, så vil jeg over i den anden ene. Jeg vil over at tage lidt af det sharpness, jeg mangler. Få det ind i billedet her med Tobas AI. Og der er 2 ting, jeg som regel altid gør med det her. Jeg kan køre en denoise og køre en sharpening. Allerførst er det en sharpening, jeg ønsker at lave. Jeg kan faktisk køre rigtig, rigtig mange. Der er alle de her muligheder. Upscale og remove støj og fjerne en del af billedet. Du går ind og laver en maske og fjerne noget af billedet. Det vil du nu gøre i Lightroom. Det er bedre i dag. Jeg kan upscale billedet, hvis det er croppet alt for meget ind, osv. osv. Men lige nu, der er det sharpeningen, og det er ham der er valgt. Og der vil jeg gå over i controls her, og så vil jeg vælge, hvad model vi egentlig kører. Så hvis jeg kører hen over ham, så kan jeg se, prøv at se hornet derinde. Det hænger ikke sammen. Det ser tosset ud. Så jeg vil have noget naturlig sharpening af det. Og det er ret svært faktisk at finde lige modellen, man skal arbejde med. De har mange modeller lige nu i deres program. Det her det er ikke så ringe da. Hvis man kigger på hans øjne, når jeg gør det her, så kan man godt se, at jeg lige zoome lidt ind. Jeg kan lige have lov at arbejde igen. Men man kan godt se, at det kommer lidt mere sharpening på. Og jeg føler heller ikke, at jeg ødelægger ørehårene sådan helt så tosset af. Lad os lige prøve at give noget mere og se, hvad det gør for billedet. Det er faktisk rimelig tilfreds med det her. Så det laver vi hver ved. Eksporterer den tilbage. Sådan der. Og nu er den eksporteret tilbage til Lightroom. Nu kan jeg vælge, hvad jeg vil gøre i det her billede. Jeg kan godt lide, at han sidder ude i græsplænen der. Helt alene oppe i det ene hjørne. Og så kigger ned til den side, der er mest fyldig. Så jeg kigger ned den her vej nedad. Og det kan jeg faktisk godt lide. Jeg tror ikke, jeg vil gøre mere ved det her billede. Skulle man gøre noget, så kunne man gå ind og lægge en vignetting på, som jeg sagde før, at det vil de fleste gøre, men jeg synes bare, det ødelægger billedet mere, end det gør gavn. Og derfor gør jeg det ikke. Derfor har jeg brugt masken i stedet for. Så det her, det er klar til eksport, og sådan der, væk med det. Og så er jeg færdig med den redigering. Normalt vil det tage 3-4 minutter for mig. Nu er det taget næsten dobbelt tid, fordi jeg sidder og snakker samtidig med. Men ikke så ringe af et billede, der er taget på en 2000 del af sekund på en F10 med en ISO 1250. Og den er taget med mit A7 III kamera med min 150-600 lens på 6,3. Det var på F10. Jeg skulle op på den for at få dybskarpheden lidt større. Og den rammer mere præcis med fokus så for mig. Så det var billedet. Håber I nød arbejdsprocessen. Vi snakkes ved. Hej.